i hovedstadsområdet. Bent Larsen kræver, at regeringen sætter gang i byggeriet. Det er regeringen, for det er vel sådan, at regeringen har talt sammen om, hvor det er, at man skal spare, og så uheldigvis, så er Boligministeriet vel blevet et af de områder, hvor det er, man skal spare stærkest, og det giver så også udtryk, fordi at vi er ikke i stand til at råbe den pågældende minister op for dette område. Det er hele regeringen, at vi må lange ud efter i denne situation. Regeringen og Kommunernes Landsforening forhandler i øjeblikket om de kommunale budgetter for næste år, og der lægges ikke op til en udvidelse af byggeriet. Og vi skal til udland. Vores TVA-rapport. I USA blev hovedpersonen i Iran-Contra-affæren Oliver North i går kendt skyldig i 3 af 12 anklagepunkter for overtrædelse af amerikansk lov. North risikerer at få en dom på op til 10 års fængsel. Allerede nu har han sagt, at han vil appellere dommen. De 12 nævninge i distriktsdomstolen i Washington kendte Oliver North skyldig i at have lagt hindringer i vejen for kongressens undersøgelse af Iran-Contra-affæren, i at ødelægge dokumenter og i ulovligt at have modtaget et alarmsystem til sit private hjem. Oliver North var rådgiver i det nationale sikkerhedsråd under præsident Reagan, og han var hovedmanden i Iran-Contra-affæren, den ulovlige overførsel af penge fra våbensalget til Iran til de højreorienterede kontrastyrker i Nicaragua. Oliver North var ikke tiltalt for den ulovlige overførsel af pengene, men for at have løjet over for kongressen, da den ville undersøge sagen. Men på dette punkt blev han frikendt af de 12 nævninge og kun fundet skyldig i medvirken til at lægge hindringer i vejen for undersøgelsen. We now face many months and perhaps years of fighting the remaining charges. Nonetheless, we are absolutely confident of the final outcome. As a Marine, I was taught to fight and fight hard for as long as it takes to prevail. We will continue this battle, and with the support and prayers of the American people, we will be fully vindicated. Thank you. Oliver North har under hele retssagen fastholdt, at han har handlet som en god patriot og efter ordre fra sine overordnede. Vores korrespondent i USA har set nærmere på, hvem Oliver North er, og på retssagens perspektiver. Lynchburg, Virginia, sommeren 1987. Lieutenant Colonel North was born in a very, very small town, Philmont, New York. He served as a Marine in Vietnam. He was wounded twice in a 9-month period of time. He's a family man, married to his best friend, Betsy, with 4 wonderful children. He loves his country. He's a born-again Christian. He loves his Lord. He loves his family. I repeat, again, he loves his family. We know him to be a patriot and a zealot and a man who believes that whatever the job is, if higher authority is behind it, it is his job to get it done no matter what. For a time, the Nicaraguan communists were contained. Indeed, they were even driven back and forced to the negotiating table by the brave young men and women of the Nicaraguan resistance, who were willing to fight to liberate their country if we would just give them what they needed to do the job. Oliver North blev hyldet som helt, da det kom frem, at han som medlem af det nationale sikkerhedsråds stab havde organiseret våbenhjælp til de kontrarevolutionære nicaraguanere, og gennem offentlige lysbilledforedrag forsøgte han at fremme sin sag. If we can provide more than just boots like this one, fewer will end up in places like the cemetery shown here. So long now has he had to make up stories as part of his covert operation that his life, in a sense, has become a covert operation. The hearing will please come to order. Det var under kongreshøringerne, at det kom frem, at hjælpen til kontraerne var sket i dyb hemmelighed og på trods af kongressens forbud mod en sådan hjælp. We believe that the president is responsible for the actions and attitudes of his staff. We conclude that he created, or at least tolerated, an environment where an illegal diversion of funds to the Contras was viewed as consistent with his policies. Så kom retssagen, hvor anklageren beskyldte ham for at være en patologisk løgner, som ikke ville tage ansvaret for sine handlinger og som havde taget af kassen, men hvor North
og hans forsvarer fremlagde nyt bevismateriale om Ronald Reagans og George Bush's viden. So there's a new picture of Reagan that emerges. Not Reagan, the man on the white horse who rides against the foe, but the man who's... I told you I was sorry. Efter sommerferien vil den næste tiltalte i Iran-Contra-affæren blive stillet for retten. Det er den tidligere chef for det nationale sikkerhedsråd, John Poindexter. Og vi bliver ved udlandet til Europa. En vesttysk kvindelæge er blevet idømt 2,5 års fængsel for at have foretaget 79 ulovlige aborter. Lægen har set gennem fingre med de begrænsninger, der er i den omdiskuterede vesttyske abortlovgivning. Kvindelægen Horst Theisen var tiltalt for at have foretaget over 150 illegale aborter. Processen imod ham har varet 8 måneder og er af kritikere blevet betegnet som en moderne hekseproces. 150 kvinders intime liv er blevet lagt åben, og halvdelen af dem idømt betinget fængsel og bøder. Røverier, våben, terror, Søndagsavisen. Det er ikke nemt at være Zeke. Han har opgivet 6 børn til skattevæsenet, men han har kun 3. Seems to be the problem. Well, in checking your return, we found 2 discrepancies. Discrepancies, huh? Yeah. My wife and I have been having one of them each year since we've been married. We call them children. Yeah, but according to the hospital records, you claim 6 and you only have 3. My records show that, huh? I couldn't have all my kids in the hospital, man, you know. Yeah, see, we have Sugar Ray Brown, you got Gloria Brown, you got O.J. Brown, Gail Sayers Brown, yeah. Jim Brown, Stevie Wonder Brown. Who's Stevie Wonder? He's a singer. I got the IRS man over at the house. Zeke got beside himself this year, claimed we had 6 kids. 6 kids? Has that man lost his mind? I don't know, child. When is he supposed to have these kids? I don't know. Listen, I got a problem. If you would just let me, like your kids... Come on in, Carolyn. She got the kids. Come on, bring them in. Mr. Brown, you didn't have to go through this. I mean, this is not, right. Not you know... Get the checking off them names. No, I need the certificates, Mr. Brown. This is Sonny, Gail, Sugar Ray. What's your name? Your name? What's your name? What's your name? What's your name? Are you a girl or a boy? You see, they don't have names, Mr. Brown. Det må ende galt, men hvordan? Se Paul Schraders film med Richard Pryor her på DR-TV. Knive i ryggen 22.15, og inden der udsendelse om skoleskibet Danmark og Fluen kl. 21. Det her, det er ikke en almindelig skole, den her. Det er vi godt klar over alle sammen. Og det vil vi også komme til at erfare lidt efter lidt. Vi er faktisk indespærret her, og dog er vi fri. Der kan godt komme nogen i løbet af et par dage, eller en uge, eller måske lige inden vi sejler, og så sige, det her, det er ikke rigtig noget for mig. Det kan man ikke sige, før vi er kommet ud og begynder livet. I skal vende jer til at være her ombord. Jeg kom pludselig i tanke om sådan et nyt ord. Det brugte man ikke dengang, jeg var elev. Miljø. I kom i et helt andet miljø her. Nu, hvor I står her
og skal igennem en bitter tilværelse måske. Vi kan egentlig godt kalde det er en helt anden verden, I dumpet ind i. Og så er der nogen, der kan komme til at lide af hjemlængsel. Det er dog det værste, man kan blive udsat for. Og er der nogen, der har lidt ondt indvendigt i følelseslivet, så er vi altså mænd ombord. Der er også nogen, der står og frygter for at komme til værs op til rækken deroppe. Der er sgu også højt ned deroppe fra, det er der. Ved I hvad, det er ikke et fængsel, det her. Nej. At vi skal have disciplin, Gud bevares, det har vi alle sammen, og ikke? Det er ingen, der tager skade af. Vel? Nej. Den første dag i et nyt kapitel af mit liv. Jeg kan stadig ikke fatte, at jeg står her på en af verdens ældste, stadig sejlende fuldriggere. Og i næsten et halvt år skal jeg leve et liv som søfolk på de gamle sejlskibe, for at uddanne mig til sømand i en computerstyret handelsflåde. I morgen vågner jeg op i en hængekøje under dæk. Men kan jeg klare det her? Og især det at savne. Jeg håber virkelig, jeg har ballast nok med hjemmefra i form af mine breve, bøger og billeder, så jeg kan overleve. Chocolate. Er der nogen, der kan fortælle mig, hvilken type skib det her er? Det er en fuldrigger, ja. Og hvad er en fuldrigger? Det er der ingen, der ved. Det er et skib, som har mindst 3 master, som alle sammen er fuldriggede. Og vi har jo 3 master, og de er alle sammen fuldriggede. Og en fuldrigget mast er en mast, der består af 3 dele. Undermast, mærcestang og bram og røglstang. Nu har vi alle 80 fået numre, og jeg skal ikke hedde Simon mere. De mindste har fået de højeste, og også dem, der skal højst op i masten. Når man går ud på en pært, så skal man bare skulle passe op i pærten. I skal ikke være bange, for der sker slet ingenting. Vi prøver at kigge op på bramroen. Og hvad hedder den sidste? Kryds røgbrasser. Det er samme i den anden side. Det er en klovn, mand. Han stod oppe i salen med den ene hånd i lommen. Gør det ellers godt. Husk det. Aldrig gør det. Og så går I bare op, stille og roligt. Så kommer vi op til mærset først. 1 grav ad gangen. Sikrer jer, I står godt. Vægten godt ud over. Og så bare klatre op, lige så stille og roligt. Lad være med nu, når I går op og gør det til et racerløb eller noget som helst. Vis hensyn over for hinanden og tag det stille og roligt. Og I skal ikke være bange, fordi der er ikke nogen, der er faldet ned endnu. Så går vi ud på roen. Når I så kommer derud, så skal I have noget, der hedder en rygpært på. Den er oppe i et lidt højere niveau. Den er lidt svær at få på. Men få hænderne ind under den først. Og så duk jer ned, og så tag den rundt om. Den skal man have på, og I må ikke hænge i den. Det er kun som en ekstra sikkerhed. Er der nogen, der er bange for det, der ikke har lyst? Ellers så synes jeg, vi skulle prøve igen. Med de 4 første, og kryds røgbrasser. Om morgenen den anden dag fortæller overstyrmanden os, at skibet har 8 kilometer tovværk. Vi går ud og kigger på vores skordinger og gitov herude. Vi skal også kunne 247 forskellige torvender udenad. Jeg tror simpelthen, det er umuligt at få så meget ind i hovedet på de 3 uger, vi ligger her i basishavnen. Her på stortoppen og på krydstoppen, der har vi 3 råsejl og 3 staksejl, som skal hejses. Pas on perken. Så må vi det sted, hvor der er 2 råsejl, og det staksejl. Og det sted, hvor der er 2 råsejl. Har været her en uge nu, og mine hænder er revet op af den sæbe, vi vasker trapperne og rærerne i. Pas op, perken. Jeg har store og små vabler næsten overalt. Det er ikke bløde kvindehænder, jeg kommer hjem med. Pas op i perken. Pas op i perken.
Vi skal have vinden ind lige over på den side her. Her. Så behøver vi næsten ikke at hale i braserne. Ikke andet hale til slet i Vi braser rundt og sætter sejl, og jeg fyldes for første gang af en ubeskrivelig, nærmest høj glæde. Alene det, at alt foregår med hænderne, gør mig usigelig glad. Og de tunge rær, som vejer mere end 1 ton hver, drejer vi rundt, så de står rigtigt i forhold til vinden. Omkring 12.000 sømil ligger foran os. Det er næsten det samme som halvdelen af jordkloden rundt. til 12 sekundmeters vind, og vi skyder en 8-9 knop. På kun en halv time er alle 26 sejl sat. Det svarer til 1636 kvadratmeter, som vinden kan lege med. Mens halvdelen arbejder med at få skibet til at sejle, sover de andre eller får undervisning. I dag fangede vi den gamle passatvind, som blæser os til Vestindien, næsten en måned i søen uden at se land.
Okay, det er godt nok nu. Det vil jeg ikke. Søvagtens søvnige døgnrytme har ramt os. Pulslaget er blevet et andet. Nu har jeg været ombord i 4-5 uger, stadig på vej til Karibien og Vestindien. Men jeg er også kommet til at føle, at et liv til søs i virkeligheden er afkaldt på så forfærdeligt meget. Min elskede Mette. Især. Det bliver svært, måske endda helt umuligt at opretholde vor kærlighed, specielt når jeg ikke skriver bedre. Granny havde nok ret, selvom hun vist sagde det i spøg, at nu har jeg fået en pige, som skal tilfredsstilles både intellektuelt og fysisk. Men hvordan kan jeg det her? Efter hvert indstik, så træder I jeres tovværk op, og jo mere man arbejder med det, jo bedre kan man få det til at ligge. Nu vil jeg ikke bruge oceaner af tid på det, fordi jeg vil ikke tage for meget af jeres frivagt. Rejse ud af køjen, op og skide skarp og drikke kaffe. Der er sorte piger på kajen. Solen skinner fra en blygrå himmel, og det er fredag i søen. Hvor jeg hader disse første 10 minutter, efter at vi er puret. Så tager jeg ud med her, ikke? Kom så op med. Og start, Frederik. Tumler ud af en gennemsvedet køje og finder mine underbukser i sikkerhedsskoene. Det er næsten ved at gå mig på nerverne, at jeg aldrig kan sove mere end 3,5 timer i træk på grund af de her vagtskift med 4 til 6 timers arbejde og undervisning, og så igen kun 3,5 timer i køjen. På den måde bliver det morgen 3 gange i døgnet. Den skal drejes 5 tørner ind. Sådan. Er I med på den alle sammen? Nu skal jeg have gjort den her færdig. Og det første jeg gør, det er, at jeg knopper de her to sammen. Jeg behøver ikke at have alt det her, det skal jeg ikke bruge mere. Så drej tørner ud af begge tampene her, begge kordelerne, og knop med den, der kommer fra venstre, rundt om den til højre. Kan I se, så ligger den dernede, hvor den skal. Hvis der er ikke hvad loggen den viser, så skal vi måske selv få noget. I hvert fald. Det er 97.
han er vist nok lidt. Farvervagt til mønstring. Nej! Farvervagt til mønstring. Skal kokkemændene væk på det? Og så ligger der en kriger, og det er ham, jeg skal finde ud af, hvor han ligger henne. Ja. Nå, det kan være, han ligger på andre. Ja, han så ud, som han lå herhenne. Det kan også godt være, at han kommer ned, eller hvad han lå. Det er svært at se udefra. Og vi kommer over for alle pressestive derovre, kom. I formiddags var jeg oppe på både Fokke, over- og undermadsroen. På mindre end en time skulle vi stavvende 3 gange for at komme udenom en koldfront og et kemikalie-dumpningsområde. Det er en ren fryd og giver mig en særlig stærk fornemmelse at arbejde højt til værs. Men jeg føler mig samtidig liden. Her puster døden med virkelig i nakken. Så, styrbord. Alle bedre end bagbord. Hejs, Det er noget af det fysisk hårdeste at stavvende sejlene, så vinden kommer fra den rigtige retning. Men det er samtidig her, at jeg føler, at det er også elever, der sejler skibet.